JSL Keepers her. Hvis du mangler nye handsker, så tag fat i JSL Keeper. De har et fantastisk udvalg af handsker og med mega godt grip. Det her, det er mine handsker. Det er dem, jeg selv står i. Det er JSL Keeper, der har lavet dem. Og jeg er sindssygt glad for at stå i dem. De er mega gode, og jeg kan varmt anbefale dem her. Ellers så kan du gå ind og tjekke nogle af de andre, de har. For de har nemlig et bredt udvalg, så du kan altid finde noget, der passer til dig selv. Jeg selv har nogle super fede handsker, som jeg bruger til kamp og træning. Der er et mega bredt udvalg af alle forskellige slags handsker, og jeg kan kun anbefale det til alle andre målmænd. Hej, mit navn er Rasmus, og jeg har været så heldig at få lov til at stå i JSL Keeper-handskerne den her halve sæson. Og jeg kan sige, at jeg har været meget tilfreds med dem. Så jeg kan klart anbefale jer at gå ind og tjekke dem ud på deres hjemmeside. De har et kæmpe udvalg af handsker. Alle størrelser, alle cuts, alle farver. Så du kan helt sikkert finde noget til dig selv.